Klimaforandringerne påvirker os alle. Men over 3 milliarder mennesker bor i særligt klimasårbare områder. I store dele af Asien og Afrika kæmper verdens fattigste mennesker imod tørke og voldsomme vandmasser. Klimatruslerne rammer steder og mennesker, som Danmark kender godt. Igennem 60 år har vi arbejdet sammen imod fattigdom, ulighed og konflikt. Det gør vi stadig. Og for at bekæmpe fattigdom er vi nødt til at sætte ind mod klimaforandringerne, der rammer verdens fattigste allerhårdest. Det er vores store fælles udfordring. Tag for eksempel Bangladesh, som er et af verdens mest klimasårbare lande. Bangladesh ligger i et flodleje kun få meter over havets overflade. 35 millioner mennesker bor tæt på kyster, som er plaget af voldsomme cykloner, storme og oversvømmelser, der blandt andet forurener drikkevandet med havvand. Kun 4 ud af 10 indbyggere i Bangladesh har rent drikkevand. Og det problem arbejder Danmark på at løse i partnerskaber med både FN og lokale organisationer. Opsamling af regnvand og nye lokale rensningsanlæg skal sikre rent drikkevand til over 700.000 mennesker. Det er ofte kvinderne, der går forrest i arbejdet. Ligesom de er vant til at gå forrest for at hente drikkevand til deres familier. Vand er også problemet her i det østlige Afrika. Men her er problemet ofte for lidt vand. I flere år har regntiden været knastør på Afrikas horn. Tørken har ødelagt markerne og dræbt kvæget. 36 millioner mennesker er påvirket af tørken. Og klimaforandringerne tvinger kvægbønderne til at finde nye indtægter. I hele det østlige Afrika er der akut brug for klimatilpasning. Det traditionelle landbrug er nødt til at forny sig. Og landbrug, det er noget, vi kender til i Danmark. Så Danmark samarbejder med organisationer og landmænd flere steder i både Uganda og Kenya om at dyrke jorden på nye måder, der klarer sig bedre i den voldsomme tørke. Og for den sags skyld også, når regnen endelig kommer og risikerer at skylle alt liv væk på den tørre jordskorpe. Ja, det er vigtigt at kunne forudsige vejret, når man driver klimatilpasset landbrug og skal overleve i egne, hvor klimaforandringerne raser. Og det er jo klimakrisen i en nøddeskal. Mens vi arbejder på at nedbringe vores klimaaftryk, lever verdens fattigste allerede med konsekvenserne. Så Danmarks klimabistand skal også ruste mere skrøbelige samfund til at modstå klimaforandringer, når de rammer igen. Danmark er bare et lille land, men sammen med andre kan vi være det lille, grønne tandhjul, der driver et meget større værk. Derfor arbejder Danmark overalt i partnerskaber. Med virksomheder, folkelige organisationer, partnerlande og ikke mindst gennem EU og FN. På den måde får Danmarks bidrag til klodens grønne omstilling større effekt.